Hvorfor sagde jeg, at jeg skulle en personlig gave? Det, er jo, det kan være lige meget jo. Ej, jeg har ikke mange penge, så jeg bare finde noget hurtigt. Jeg har 2 minutter, så jeg skal skynde mig virkelig meget. Jeg har kun 14 kroner. Hvad kan man finde der personligt herinde? Kind. Er man glad for dyret? Dameblad? Kan man finde noget lækkert tøj? Blandt selvslik. Det der er meget fint. Jeg gik i panik. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Så jeg købte en mus. Jeg ved ikke, om det er personligt eller ej. Jeg synes, den var meget fin. Måske, hvis hun gør det dyr, så... Jeg fik dame til at give en sløjfe på, så det er jo... Lidt personligt er det da. Jeg håber virkelig, hun bliver glad for den. Hun må bare ikke finde ud af, at jeg har brugt... Jeg har lige købt den med det samme. Jeg synes, det er flot. Jeg synes altså, det her det er meget helt andet biografen. Så kan vi tale om det sammen. Ja, det er det ved. Men den der gave, ikke? Ja. Jeg har købt den her til dig. En rotte? Nej, det er en mus. Er det her en personlig gave? Ja. Det er fordi en mus, ikke? De er så søde. De er så dejlige. Og de er så... De elsker det, de gør. Du er min lille mus.